Susan Tedder, du har været med til at lave et projekt om undervisningsdifferentiering. Hvad har projektet betydet? Projektet har betydet flere ting, men det, jeg måske især vil fremhæve, er, at, at, projektet tydeligt demonstrerer, at undervisningsdifferentiering som princip og i praksis ikke handler om individualiseret undervisning eller om niveaudelt undervisning, men handler om, at at man anerkender, at børn har forskellige tilgang til læring, og at de kan lære det inden for et læringsfællesskabsrammer. Er undervisningsdifferentiering så en fix lille metode? Nej, det er det ikke. Det er en, det er en tænkning, og det er en tænkning, som må gennemsyre både planlægningen, øh, gennemførelsen af undervisningen og i, høj grad også, øh, og i høj grad også evalueringen. Og det synes jeg kommer til udtryk i, i projektet ved, at vi lader undervisningsdifferentieringen komme til udfoldelse i forhold til skolens to hovedfag, dansk og matematik. Og hvor det jo også tydeligt øh, i projektet, at lærerne i høj grad i talsætter øh, de faglige pointer, altså de er, de er i den grad i fokus. Hvis jeg så som lærer bliver god til undervisningsdifferentiering, kan jeg så løse alle problemerne i min klasse? Ja, det ville jo være dejligt. <laughs> øh, nej, undervisningsdifferentiering er ikke univers universal på, på, på alt. Øh, der vil stadigvæk være elever, som kræver en, en særlig tilrettelagt indsats, støtte og opmærksomhed. Men øh, jeg synes, projektet viser, at vi kan komme ganske. Et ganske pænt godt stykke af vejen hen imod at øh, få elever øh, også i elever i nogle komplicerede læringssituationer til at tage aktiv del eller være en aktiv del af et læringsfællesskab. Hvad har så været dit vigtigste indtryk i projektet? Jeg tror, at det der har rørt mig mest eller det der har været sådan en øjenåbner for mig øh, er at, at lærerne i det her projekt har været rigtig gode til at, at facilitere øh, det at eleverne gensidigt støtter hinanden, stilacer hinandens læring og gør det på en en meget systematisk måde, så det nærmest bliver en del af, af en kultur øh, i klasserummet og det øh, kunne jeg da godt tænke mig at der blev i igangsat et nyt projekt omkring fordi det er det faktisk værd at, øh, at gå nærmere ind i